jo her, vi kan møde nogle butikker og noget detailhandel. Og da jeg laver loyalitetsprogrammer, så vil jeg frygtelig gerne i dialog med noget detailhandel. Og der var der rigtig mange gæster i dag. De der 17-årige, der står, har I noget uden gluten? Og man tænker, prøv at høre her. Du skal i Livgarden, du er helt væk, mand. Nå. Det har været en god dag, fordi som de startede med at sige, der skulle være noget viden, der skulle være noget inspiration, man skulle gå hjem med, og det synes jeg har fået. Og det har været det, der har været afgørende for, om det er en god dag eller ej. Jeg synes, det har været en fantastisk dag. Intet mindre. Det er første gang, vi prøver det her, og jeg synes, at blot antallet af tilmeldinger, som er langt over vores forventning, siger noget om, at vi har ramt en åre, eller i hvert fald landet et tørt sted med de emner, vi har haft bragt op.